Hej, jomfru. Så blev det juni måned, og jeg har trukket nogle kort til, hvordan din måned kommer til at se ud. Inden vi går i gang, så vil jeg lige fortælle, at det er en generel læsning. Så hvis du ønsker budskaber kun til dig, så vil det kræve, at du får en personlig læsning. Så må du lige sende mig en besked. Den her video, den er som sagt til alle, der er født jomfruens tegn, sol, måne eller ascendant. Jeg vil anbefale dig at se både dit soltegn, som er det tegn, som du er født i, og så vil jeg anbefale at se dit månetegn og dit ascendanttegn, fordi det er nogle gange, at de videoer de resonerer bedre på dig. Når det så er sagt, så lad os komme i gang. Jeg har trukket nogle kort, fordi der sker selvfølgelig en hel masse ting i dit liv. Det første kort, du har fået, det er 9 stave. Og 9 stave handler altså om at være trukket op i et hjørne, hvor man har brugt alle ens ressourcer. Så du føler dig træt, du føler dig drænet, og du ved ikke længere, hvad du skal gribe og gøre i, for at situationen kan falde ud til din fordel. Fordi i den her situation, der har du brugt alle de spillekort, som du har på hånden. Så hvad gør du så? Det her kort, det kommer, fordi at du trænger til, at der skal ske noget nyt i dit liv. Du trænger til at blive grounded. Og på nuværende tidspunkt, der kan du se, at heksen læner sig op af træet for at få sin energi. Så du har altså brug for at få noget næring, du har brug for at blive grounded noget mere, og så du kan få noget klarhed på, hvordan du takler de udfordringer, der befinder sig i dit liv her i juni måned. Og den måde, du gør det er, at du vælger at gå din vej. 8 bager. Du vælger at vende dig om og gå en anden retning, end den du befinder dig i på nuværende tidspunkt, fordi det gavner dig ikke længere. Det er i øvrigt det tredje tegn indtil videre, som har fået 8 mønter, så der er generelt et tegn på, at der sker forandringer i jeres liv i den grad, og der er flere af jer, der vælger at gå jeres vej. 8 bager handler om at skal gå ud i universet for at finde ud af, hvad er det, jeg vil fylde mit liv med? Hvad er det, jeg vil putte i min bager? Hvad er det, at livet betyder for mig? Og hvad er det, jeg gerne vil have, at mit liv det skal være fyldt med? Skal det være fyldt med sport, motion, rødvin og cigaretter eller whatever? Hvad er vigtigt for dig? Er det vigtigt for dig at komme ud og socialisere dig? Er det vigtigt for dig at sidde derhjemme og læse en god bog eller blive færdig med dit studie? Hvad er i fokus? Fordi det, der i hvert fald er helt sikkert, det er, at det her det fungerer ikke for dig. Det er rædselsfuldt, og lige nu der er du bare i en situation, hvor du føler dig bundet på hænder og fødder. Og det er svært at se skoven for bare træer. Så når man føler sig fastspændt på den måde, så er man nogle gange bare nødt til at trække vejret dybt. Og selvom man er lige ved at skide en grøn gris, undskyld mit franske, så er man nødt til at gå sin vej. Og det er du altså fast besluttet på. Du har mange tanker omkring det, fordi vi har de mørke skyer heroppe i baggrunden, så du gør dig mange overvejelser omkring, hvor er det, du gerne vil hen, og hvordan kommer du derhen. Men på nuværende tidspunkt er det ikke så vigtigt, hvem, hvad og hvorfor. Det vigtigste er bare, at du gør det, fordi der skal ske noget nyt. Det næste kort, du har fået, det er Queen of Cups, og Queen of Cups, hun er frugtbar. Hun er højgravid på det her billede, og hun er i den grad i harmoni med dig selv. Så hvad det end er, du går væk fra, om det er et forhold, om det er et arbejde, om det er gamle vaner, om det er en decideret situation, så gavner det dig enormt meget. Vi har dronningen her, hun har hendes konkylie fyldt med vand, Og vand, det er følelser, så der er harmoni i dine følelser. Står du i en situation, hvor du med længsel ønsker at blive gravid, så er det altså også en god måned at have gang i lan-gymnastikken.
Vi har tronen her om i baggrunden, som er grøn, og grøn det er symbol på glæde og harmoni. Og så har vi de to palmer, og to, det handler om partnerskab. Så hvem er det, du matcher op med? Er det en god kammerat? Er det en god veninde? Er det en god kollega? Eller har du kastet din kærlighed på et menneske? Det kan også lige så godt være kærligheden til dig selv. Men to, det handler om tosomhed. Det næste kort, du har fået, det er to mønter. Og to mønter handler for mig om at skulle træffe et valg. Vi har 8-tallet, uendelighedstallet for oven her. Så tingene har kørt meget i ring. De negative mønstre har ligesom bare kørt i ring. Og nu er du bare nået dertil, hvor, ja, altså, nu må det bære eller briste. Det kan snart være ligegyldigt. Det skal i hvert fald ikke fortsætte på den her måde. Så du træffer et valg. Du tager en beslutning om, at du vil noget andet i dit liv, men hvad er det, du beslutter dig for? Hvad er det, der skal ændres i dit liv, og hvordan kommer du derhen? Du er positiv omkring den her situation. Altså, det er ligesom om, at der er ikke nogen, der kan vippe dig af pinden, fordi du er målsat. Heksen har allerede primært fokus på mønten heroppe, så noget siger mig, at du allerede ved, hvor du gerne vil hen. Nu er du bare ved at planlægge, hvordan du kommer derhen. Om du skal tage dit kosteskaft og flyve derhen, eller hvordan og hvorledes. Det næste kort, du har fået, det er Tied Up. Og Tied Up handler endnu en gang bare om det her med at være trukket op i et hjørne, hvor man føler sig bundet på hænder og fødder. Så det, der er rigtig vigtigt i den her måned, at du spørger dig selv om, det er, hvad er det, der tynger dig? Hvad er det, der gør, at du føler dig bundet på hænder og fødder? Og hvordan kan du komme fri af det her? Er det dit eget tankemønster? Er det måden, andre folk de behandler dig på? Er det andre, der har skubbet dig op i den her situation, og i så fald, hvordan får du sagt fra, så det ikke sker igen? Men der er helt klart nogle grænser, du skal have gjort mere tydeligt for andre mennesker, så du ikke bliver kørt henover. Og hvad er din egen intention? Du har sådan et stort vingefang. Hvad er det, der gør, at du ikke stoler på dig selv? Du har så meget power, og du har så meget viljestyrke. Stol nu lidt mere på dig selv, for du er sådan en fantastisk menneske. Når det så er sagt, så har jeg selvfølgelig også trukket en krystal på. Hvad for en krystal, der er særlig god for dig her i juni måned. Og du har fået soldalit. Jeg er overhovedet ikke sikker på, at jeg fik sagt det rigtige. Vær social og en del af gruppen. Skab sunde og støttende nye venskaber og forbindelser ved at involvere dig med en gruppe ligesindede mennesker. Så du skal simpelthen stole noget mere på dig selv og på andre mennesker, og så skal du alliere dig med mennesker, som styrker dig som person. Det var, hvad jeg havde til dig den her omgang, kære jomfru. Jeg håber, at du får en helt igennem fantastisk juni måned. Du har i hvert fald nok at se til, må jeg sige. Står du i en situation, hvor du gerne vil have afklaret nogle ting i dit liv, så send mig en besked, så laver vi et oplæg, som passer ind på din situation. Kryds fingre for mig og mine studiekammerater den 28. juni, for der går vi nemlig op til eksamen. Og ellers er der ikke så meget andet end at sige tusind, tusind tak for de smukke beskeder, du kommer med. Det er ikke altid, jeg får svaret på dem alle sammen, men det er ikke ens betydende med, at jeg får dem læst. Jeg læser hver eneste besked. Tak for dig. Du er fantastisk. Vi ses i næste måned. Hej.